3 forskellige generationer, han har sagt, der er involveret i det. Det er små, bitte børn og store børn, som sammen laver, og det har der lært at sige, fordi vi bor i en kommune, som har et motto, der hedder, vi designer livet. Så de har lavet et designoplæg til en kunstner, og så er det slut med at være, og så er det kunst. Han er her også. Han er en meget beskeden mand, så nogle gange kan han finde på at gemme sig. Men Rolf Mogensen, også kendt som Mester 88. For 4 år siden startede vi på det her projekt sammen. Og Rolf, når jeg siger, at han er beskeden, så er det fordi, jeg siger til ham, du er nødt til at træde mere frem, Rolf. Fordi det her projekt var jo ingenting, uden de små børn selvfølgelig, det vil Rolf sige, men det var heller ingenting uden Rolf. Det er ham, der hæver det op på et plan, hvor jeg synes, at det fortjener at komme langt længere ud i verden. Jeg plejer at sige, at kultur, når den er bedst, så er den det kit, der binder os sammen. Og det gør den ved, at man bruger den til at skabe fortællinger om, hvem vi er, og hvor vi kommer fra, og hvor vi er på vej hen. Som når børnene lærer de voksne noget om, hvordan man også kan se verden. Eller når de større børn hjælper de mindre børn med at fortælle deres historie. Eller når amatører og professionelle arbejder sammen og giver hinanden nye perspektiver på det, de hver især kan, og dermed er med til at gøre hinanden bedre. Eller på den sags skyld, når I alle sammen er med til at skaffe penge til Gademix ved at sælge jeres postkort og jeres bog. Penge, som kan bruges til cirkus og parkour og besøg i København, og som dermed er med til at skabe nye fortællinger om jer og jeres liv. Og jeg står og tuder, det gør jeg altid, når jeg er ude til noget. Det er altså ikke, fordi jeg er ked af det, snart tværtimod. Jeg synes, at det I har her, det kan I bare være rigtig, rigtig stolte af. Og held og lykke med det hele.